Hej og velkommen til Fremtiden her på Copenhagen Sundays, som jo er programmet, hvor vi dissekerer, hvad der foregår i vores ungdomsafdeling, defineret med U17 og U19. Med mig der har jeg Mathias Arv, som følger det på allertætteste hånd og taler med både spillere og ledere. Det gør vi det næste kvarter, 20 minutter, så velkommen til. Hej, jeg vil gerne vise dig Unibets betbilleder, hvor du kan kombinere en hel masse væddemål på den samme kamp og for højere odds. Du kan fx kombinere en hjemmesejr med over 3,5 mål og at begge hold scorer. Du kan også tilføje målscorer, hjørnespark eller noget helt tredje. Sådan. Og husk, at hos Unibet får du højere odds. Programmet præsenteres i samarbejde med Pro Treatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning. Og det at følge med i ungdomsfodbolden her i FC København, det foregår altså stort set på alle tider af døgnet og på skæve tidspunkter, og vi er ikke altid 100% sikre på, hvornår kampafviklingerne de er. Men Mathias, du gør, hvad du kan, og vi fanger også altid kampene, og så taler vi selvfølgelig med spillere og trænere efterfølgende. Det var jo sådan, at vi sidste uge tabte ude mod Brøndby 1-0, og derved så spillede vi muligheden for at gøre os til danske mestre i U19-ligaen, ud af vores egen hænder. Vi kunne ikke selv afgøre det, selvom vi ellers i meget lang tid har været fuldstændig overlegne. Og vi har været skråsikre på, at den tog vi. Der var ikke noget der. Du har. Okay. Den skriver du lige ud af. Nej, men vi har været meget overlegne i U19-ligaen, og det har vi så til gengæld ikke været her i foråret, hvor vi længe har slået med formen, og det at kunne lukke og afgøre en kamp. Og det samme gør sig rent faktisk gældende i lørdags, hvor vi spiller en meget, meget vigtig kamp oppe imod FC Nordsjælland. Vi kommer hurtigt foran 2-0 på 100, som laver to fremragende mål. Jeg havde vinklen lige ud, i hvert fald i forhold til det første, og jeg kan se, at den går op i hjørnet. Top 1-0 mål og fremragende mål. Hvis folk ikke har set det, så gå lige ind og tjek det ud, fordi det er verdensklasse. Hvor tjekker man det ud? Det kan man gøre på fcktv.dk, jeg kan ikke huske præcis, men app. Inde på FCK-appen, der ligger det derinde. Men altså, hvis man skal være en lille bitte smule hård i filen, så kan man jo godt bruge en term, som at sige, at vi har pisset det her mesterskab væk i foråret. Vi havde da i hvert fald alle forudsætninger for, at vi skulle gå op og vinde. Det kan man med rette, jeg vil sige, især den seneste måneds tid, der har vi for at bruge de samme termer, pisser du væk. Ja. Altså det har ikke været godt, og ikke godt nok i forhold til, de forventninger, vi har til drengene også, som mange derude også har fået, efter man har set dem konkurrere på europæisk plan på rigtig højt niveau. Altså vi tæller 2x2-2 mod Lyngby, vi taber 1-0 mod Brøndby. Nordsjælland taber vi point mod. Ja, vi spiller 4-4, så taber vi efterfølgende i straffe, som kunne have givet os et ekstra point. Så vi er altså gået fra at være rock solid på mesterskabsfront, til nu ikke at kunne afgøre det selv. Og det er selvfølgelig utrolig ærgerligt, fordi som regerende Danmarksmester, der er du altså garanteret europæisk fodbold. Præcis. Og det bliver du kun, hvis vi bliver mestre og går i Champions League, så den sikre vej til Europa, det er altså ved mesterskabet. Ja. Så derfor er det, at vi går en lille smule op i, at vi lige nu i hvert fald ikke ser ud til at vinde. Men først så koncentrerer vi os om lørdagens opgør mod FC Nordsjælland, og lige efter kampen, der fik du en snak med cheftræner Morten Bisgaard, så David, prøv at spille den. Morten Bisgaard, det var noget af en kamp, 4-4, og så går I straffe, hvor I desværre ikke tager sejren med. Hvad blev det for en kamp? Ja, det blev en kamp, hvor vi starter rigtig godt og scorer to flotte mål. Jeg synes, at vi har mange gode sekvenser. Vi råber bolden højt og er meget i deres felt i starten, som jeg husker det. Men vi ved jo også et dygtigt Nordsjælland, som også træner på at kombinere, og det så vi jo også. Og der, overordnet set, så er vi jo selvfølgelig ikke helt tilfredse med at indkassere fire mål, og vi synes, det er udefra at se fire mål, vi godt kan undgå, at det bliver til afslutninger. Så, men vi har også mulighederne, og det er selvfølgelig bare rigtig ærgerligt, at vi indkasserer et mål til allersidst igen, ligesom vi gjorde mod Lyngby. Og hvordan har drengene det nede i omklædningsrummet ovenpå? Ja, som du selv siger, igen mod, det skete også mod Lyngby, og så igen mod FCN. Jamen, de er selvfølgelig nede lige nu. Men altså, vi har selvfølgelig været, skal vi da være ærlige at sige, eller
spillerne måske... Jeg kunne godt mærke på spillerne, at den der Brøndby-kamp, den gjorde nas, altså fordi det var en kamp, vi selvfølgelig skulle have vundet, og også kunne have vundet. Og at det nu ser selvfølgelig meget, meget svært ud i stillingen, og det påvirker, men vi snakkede om at gå ud og fyre en maks af, der skulle være en holdpræstation i dag. Og det synes jeg, vi fik. Altså, der er selvfølgelig sekvenser og perioder, vi ikke er tilfredse med, men jeg synes, drengene gav alt og troede på det til det sidste. Og i forhold til forberedelserne til dagens kamp, der er jo flere af din vanlige starter, som er med førsteholdet. Hvordan har forberedelserne været for dig som træner? Nå, men det har vi jo prøvet før, så det er jo selvfølgelig glædeligt. Det er jo det, vi er her for. Selvfølgelig betyder det noget også for os, om det er den ene eller den anden, der spiller, men U19 er jo til for at skabe spillere til førsteholdet, og vi er jo kun glade for, at netop at forbindelsen til førsteholdet er så stærk, at de der er en kort vej derop, så ja, jeg håber selvfølgelig, at de kommer i spil i Silkeborg, men nu må vi se. Ja, det var mit næste spørgsmål. Sidder man som U-træner og håber lidt på, at en højre for eksempel for debut eller Amin kommer ind og får sine første minutter? Ja, altså min Næstrup synes, de har fortjent det her, så der er selvfølgelig mange spillere på bænken, så der må vi se. Altså det er to spillere, der har præsteret rigtig godt på U19. Men, og det er fint, de nu får fornemmelsen af, at de faktisk er ret tæt på førsteholdet, men de ved også, at der er et stykke vej nu, før man så lige byder sig fast og på et Superliga-hold ved Jesper København. Tak for det. Yes. Og det er jo selvfølgelig frustrerende at miste de her pointer. Det kan man også godt mærke på Bisgaard. Ja, det vil jeg sige. Han er da tydeligt skuffet og ærgerlig. Og når det er så sagt, så mangler han jo også flere af sine topspillere normalt end Amien, kunne man da godt have brugt. Mm-hmm. Højer, især i den grad, og så selvom Philip Festager, han egentlig står i en ganske udmærket kamp, så på de straffespark, så har vi en Oscar Burr, der ved, er Oscar Burr, han er rasende stærk på de her frispark, men de var selvfølgelig udtaget til førsteholdstruppen, og der er det er jo forståeligt nok, at de bliver det, fordi vi var presset, og Menchaca, han bliver så siddet fra som sidste mand, og indgår ikke i truppen mod Silkeborg, og der kunne vi selvfølgelig godt have brugt, men det er fuldt ud forståeligt, at han er med i Silkeborg, fordi han bliver ordentligt syg, eller et eller andet derovre, så skal man selvfølgelig have noget med at skyde fra bænken. Men altså, det var pokkers ærgerligt, det var endnu en gang to point, vi får smidt væk, fordi vi fører jo 4-3 kort før tid, så det er anden gang på meget kort tid, at vi smider 4 point, eller 2 point. 2x2 point, 4 point, så er det altså stadigvæk på mesterskabskurs. Enig, og også det mål, nu for lige at blive lidt ved kampen, Kirin Chirkambu var jo tilbage igen, starter lige med at lave en assist til den Roberto Turistes, der laver et fremragende mål igen. Gå ind og se highlights, men... Lige kort oprids, hvem er KL? Hvis folk skulle have glemt ham, han har været skadet et stykke tid. Ja. Kirin Chirkambu, vores franske spiller, der kom til i sommer fra Paris, Saint-Germain, og har været fuldstændig fremragende. Vanvittig god en mod en spiller, har været sindssygt afgørende, blandt andet i Juventus-kampene, hvor folk også har fået øjnene op for ham. Er han tæt på at tage skridt videre? Det er sgu svært at sige. Han har været skadet et stykke tid, så jeg tror, vi lige skal, men jeg tror, der er et godt stykke vej op endnu. Talentmæssigt er han der. Han er rigtig fysisk. Fysisk, der mangler lidt endnu, ikke? Jo. Nå, men altså, sådan var det. Vi taber så efterfølgende, så taber vi startsparkskonkurrencen, og derfor så får vi kun ét point. Præcis. Så vi er ikke i nærheden af at kunne afgøre det her mesterskab selv. Til gengæld så havde vores U17-hold, de havde en anderledes og bedre oplevelse. Lige efter, der møder de også FC Nordsjælland, der vinder de 4-2. Og det, vi synes, der er lidt sjovt at komme ind på her, det er Rooney, som jo desværre er blevet korsbåndsskadet, som vi ellers i den grad godt kunne have brugt her til derby. Men han er altså korsbåndsskadet. Han har en lillebror, Ryan Badaji, og han var altså scoret. Skal lige sige, Ryan han spiller U17, han er 14 år gammel. Det er bare lige. Ja. Så har vi lige fået et toptalent ind her. Han spiller med mod FCN, og han scorer også. Ja. Så det var en kæmpe fornøjelse. Og efter kampen, der talte du med cheftræner Sune Holmgren, så lad os lige høre, hvad Sune havde at sige. Sune, I fik et ordentligt modsvar. Hvad siger du til det modsvar, drengene leverede i dag? Ja, efter en shaky tirsdag med mange mål imod, så synes jeg bare, at det her det var en top præstation.
Jeg synes, vi er gode til at tage bolden fra de andre, og så synes jeg, vi er gode til at give bolden til de andre og løbe ned til deres mål. Så vi dominerede stort set hele kampen, og er godt nok bagud 1-0 på et tidspunkt, men jeg synes, at jeg gør deres opgave og gør en sindssygt god figur. Så det var fedt at se efter i tirsdags. Og i forhold til, jeg spurgte også Morten Bisgaard til forberedelserne, han har givet en del spillere til førsteholdet, og du havde blandt andet Julius, der scorede 2 mål for jer i dag, han var med U19 inden. Ja. Er det sådan, så da du kommer med resten af holdet, og I lige holder lidt ekstra øje med, om han tager sig til baglåret eller noget? Det er ikke Graham, var også med. Altså, jeg synes, at det er fedt, vi er en klub, hvor der er nogle U19-spillere, der skal hjælpe førsteholdet. Og det gør jo, at vi har nogle spillere, der skal hjælpe U19. Og så vil vi jo gerne prioritere, at de også får minutter nok og spiller over 17. Og så er det jo bare dejligt, at han kan gå ned og efterspille 20-19 minutter. Gå ned og spille 60 u 17 på den måde. Så det er bare et fedt miljø, og fedt, at spillerne kan være i det og stadig performe. Og ja, jeg har lige hørt noget sejrsang. Hvordan er stemningen derinde? Stemningen er god. Det har ikke væltet ind med sejre, så når der endelig kommer noget, vi kan synge af, og hvor vi synes, det er top fortjent, så synger vi lidt højere, og det gjorde vi i dag. Så det var bare fedt. Fed følelse. Dejligt at komme på træningsbanen igen her de næste par dage med det her bagage. Okay, tak for det. Tykker med sejren. Tak for det. Og det var så endelig en sejr til U17-holdet og Mathias. Hvordan oplevede du Sune lige efter kampen? Jeg var glad. Det var også lidt sjovere at snakke med ham personligt, end det var efter afklapsningen mod FC Midtjylland. Så jeg kunne godt mærke, at det var en træner, der var tilfreds, og også flere spillere, som kom ud og var godt tilfredse. Så det var fedt. Mm. Det skal siges, at vi arbejder på at lave et interview med Sune Holmgren og Morten Bisgaard, du og jeg, hvor ja. vi fire vi sidder sammen og taler om perspektiverne, det der foregår i den her sæson, og hvordan man ser frem imod næste, fordi vi ved, at der er tilgang af en del nye spillere. Så sætter vi punktum for FC Nordsjælland-kampen, og så kigger vi på det, der foregik i går, ja. Hvor vi jo mødte igen et dobbeltopgør mod AaB. Lad os starte med den positive del af det. Det var U19, som havde en rigtig god kamp. Ja, det må man sige. Eller jeg vil næsten sige en rigtig god første halvleg. Ja. Anden halvleg, der falder de rigtig meget i kadence, og det kan I også høre, hvis vi snakker med Bisgaard igen, kan vi allerede afsløre nu, hvor han også kommer lidt ind på det. Ja. Men en rigtig god første halvleg, i hvert fald en god første halve time, hvor at de kører dem jo i over, ja. Skulle have været foran med mere. Ja. Amin han laver 2, og Emil Højlund han fandt også vejen frem. Altså man så jo værdien af Amin. Ja, det er, ikke? Det er jo en klasse angriber. I hvert fald i... Du er meget, meget, meget forelsket i ham. Ja, jeg synes han er fed. Ja. Også fordi han har noget karakter og så videre. Jeg synes han er en dygtig angriber, ja. Jeg synes også, det er fedt. Han er jo Algiers gavnstamning, og er meget connected med Algeriet. Selvom han optræder på danske ungdomsalder, tror du, det er en, som... Jeg tror, han bliver på dansk. Jeg har ikke noget at have det i, men det er bare ren fornemmelse. Jeg kunne forestille mig, at han forbliver i... Og ifølge dig, der har han altså, hvad der skal til for at kunne gå hele vejen og blive en virkelig topangriber. Jeg kan godt se ham gå hele vejen. Ja. Altså, han er jo fleksibel også, i og med, at han kan spille... Han har jo spillet mange kampe på venstrekanten også, hvor han har været... Han er 100% bedst på 9'erne, ikke? Ja, 100. Det er hans position. Vi snakker også mere om det i... Jeg kan ikke huske, om det var sidste program, hvor han også nævner, at... Selvfølgelig spiller han. Det er jo ikke fordi han siger til Bis, så sidder jeg på bænken. Han selvfølgelig spiller han kant. Jeg tror det var efter Brøndby kampen, hvor han har ligget på kant. Ja, ikke hvor Emil Højlund han havde taget 9'er positionen. Men altså en virkelig virkelig dygtig spiller. Dygtig angriber og har selvtillid, men alligevel og kan godt have lidt hvad skal man sige? Han ved godt at han er god, men samtidig så arbejder han jo stenhårdt hver kamp, og det kan jeg sgu egentlig godt lide. Ja. Det kan godt være at du godt kan spille lidt op, og det synes jeg er fedt. Men så skal du også kunne backe det op på banen og kunne arbejde hårdt, og det gør han også. Klart. Amin er virkelig en dygtig spiller i forøvet en trup med rigtig mange talenter. Ja, så en topscorer for vores U19-hold og var det i Youth League, hvor han blandt andet spiller meget kant, hvor Emil Højlund var med. Så det er imponerende og en top spiller i hvert fald på det her plan. Absolut enig. Efter kampen der fik vi selvfølgelig en start med Morten Bisgaard, hvor han blandt andet også lige kom ind på det der med at skulle undvære spillere.
Morten Bisgaard, en sejr mod AaB. To forskellige halvleg. Hvordan, hvis vi starter med første halvleg, hvordan vil du, hvis du skulle sætte nogle ord på den? Jeg synes, vi starter rigtig godt og scorer selvfølgelig hurtigt, og det hjælper altid, og vi har der mange store chancer, føler jeg. Lykkes fint med pres, og det er ikke alt vores spil på bolden som sådan, der ender perfekt, men trods alt 11 afslutninger får vi i første halvleg, vi kan score flere mål, og så anden halvleg bliver desværre ikke lige som ønsket. Vi laver også nogle indskiftninger, og det ødelægger lidt vores rytme, og især i presset har vi svært ved at kunne følge op, når vi først er gået. Men alligevel har vi tre store chancer i anden halvleg, hvor vi også godt kan score, så alt i alt var det en for lille sejr, men en ærgerlig afslutning på kampen. Jeg tænker også, det var en tiltrængt sejr. Jeg var lige inde og kigge, og det er jo næsten en måned siden I sidste har vundet. Det virker helt uvirkeligt, men hvordan har stemningen været hos drengene efter en tiltrængt sejr går ud fra? Ja, men den dumme træner var måske sådan lige lidt ærgerlig over, at kampen sluttede med altså en periode, hvor vi ikke er i kontrol. Og så det kan godt være, det ødelagde lidt stemning, men selvfølgelig var de glade, og vi er glade for tre point. Man skal altid være glad for at vinde fodboldkamp og respekt for en modstander, som vi også må rose AaB. Altså spiller godt i anden halvleg, og de kombinerer sig ud af meget, både når vi prøver at presse højt og lavt, så også rose til dem. Så man selvfølgelig er vi glade for at vinde en kamp efter to overtidsscoringer, vi har indkasseret, som har kostet 2x2 point. Så nu er vi tilbage, nu har vi Horsens lørdag, og det glæder vi os til. Ja, Horsens lørdag, er det også sådan, så I kan jo ikke selv afgøre det, I er afhængige af, at både Brøndby og Midtjylland, de skal smide nogle point. Er det også sådan, så I sidder og holder lidt øje med dem i forhold til deres resultater? Ja, ikke lige nu. Men nu skal vi bare sørge for at vinde vores fodboldkamp og sørge for at præstere godt. Og vi skal være bedre til nogle ting, hvis vi skal sådan lykkes i de sidste kampe. Og så selvfølgelig, ligesom det er, så holder vi øje med, hvordan de andre resultater også flasker sig. Men altså, lige nu skal vi bare koncentrere os om at præstere godt, være bedre i vores pres og med alle de spillestilen. Ja, nu har vi torsdag og fredag, vi kan forberede os på Horsens. Okay, tak for det. Og det her, det var naturligvis lige efter OB-kampen. Der er så mange kampe, så jeg kommer simpelthen til at rode rundt i det. Ja, det er helt i orden. Ja. Du sidder skældt mod nu i 3-4 minutter. Ja, så hvad laver du din fede brille af? Ja, ordret. Så tager man ikke ordret. Men jeg er en Bisgaard, som... der kom der et lille smil, og det var jo, som jeg også siger, første sejr i en måneds tid. Det er måske lige tre uger og et par dage, ja. Men det er jo klart, Bisgaard ved da godt, at det her mesterskab, det er, altså, det har vi spillet ud af hænderne. Ja, det ved han da godt. Selvfølgelig gør han da det. Ja. Han er jo ikke dum jo. Vi har det ikke i egen hænder mere. Nå, U17 var så også i kamp, og de tabte 5-2. Punktum. Gider vi ikke tale mere om det. Der er kun lige en ting, vi gerne vil nævne. Nu var vi inde på Rooneys lillebror før, og Ryan Bardghji, han laver altså de to mål. Han laver to mål. Der er. 14 år, har lavet 3 mål i 2 kampe. Det er sgu meget godt. Og så tror jeg bare, vi sætter et punktum der. Men altså, nu vi taler U17, så har det jo været en mildest talt svingende sæson. Det er svingende kvalitet og tempo. Anker, det er min dreng, han sidder hernede. Det er fridag, mor er på arbejde, og der er institutioner lukket, så der var lige lidt børnesang under bordet. Anker, jeg skal bede dig om at være stille, tak. Der er nye signinger på vej til U17, og det virker som om, der er brug for at få en eller anden kvalitetsindsprøjtning. Så derfor så er vi jo glade for, at vi kan sige, at vi har lige signet med fra IK Start med en Henrik Hansen. Ja. Harald Søn. Faktisk. Ikke Søn, men Søn. Og så har vi jo selvfølgelig Mads Jørgensen, som vi ved kommer fra Silkeborg, som der har været utrolig meget snart om, så vi glæder os. Og sindssygt meget til. Der er meget hype allerede, som vi har snakket om, i hvert fald i forhold til fodbolddelen, for lidt om den, og for meget om alt det, der ligger bagved. Ja. Og det er fair nok, men når han kommer, så er det rent fodbold, og ikke så meget andet. Især ikke, når det er sådan en dreng, som han nu er. Så er der ingen grund til at snakke økonomi. Det er også voldsomt pres at ligge på sådan en 15-årig knight. Fuldkommen. At,
at der er altså så mange penge det er det. På spil, og du skal leve op til. Mads, du skal bare komme til FC København, og så skal du bare være dig selv. Gør det, du gør i Silkeborg. Gør det, du gør i Silkeborg. Stille og roligt. Der er ikke nogen, som forventer noget som helst. Vi glæder os i hvert fald. Op til flere år, men vi glæder os til at se dig og byde dig velkommen i klubben. Og så har vi ellers to gange Island, vi skal byde velkommen til. Det er Victor Bjarke Dardarsson, og så Gunnar Otte Olsen. Ja, det er fremragende. Der er ja, en, der var til Islands team. Eller... Nej, det var, dem glæder vi det også til. Og vi ved jo, at Victor Bjarke Dardarsson, ja. han har jo spillet noget førsteholdsfodbold og scoret også. Ja. Så det bliver da top fedt at se nogle nye kræfter på det hold. Ja. Og så håber vi da på, at næste sæson det bliver en top 1 af slagsen. Kontra hvad det har været indtil videre. Absolut. Det er bare, hvad vi nåede i fremtiden denne gang. Dog skal vi lige slutte af med at nævne, hvornår de næste kampe de er. Det er jo lørdag, og det er i Horsens. Og det skal siges, kampene kan altså blive rykket. Det ved vi, det kan ske dagen inden næsten. Men ellers så er de sat til kl. 12.30 for vores U19-drenge, og kl. 15 for U17. Og så håber vi på, at vi i næste udgave af fremtiden kan snakke to sejre i hvert fald. Ja, du tager over og dækker det. Det er vi ikke helt på afklaret nu, men det er ikke, jeg vil ikke afvise det. Kæmpe presbold til, som man siger så. Ja, men vi får se. Hvis du gerne vil have Mathias til Horsens, så kan du gå ind og joine vores medlemskab her på Copenhagen Sundays. Fordi det er altså noget, som koster ret mange penge at have nogen mand på gaden der. Så hvis du har lyst til det, så gå ind og støtte os og vores arbejde på Copenhagen Sundays. Så kan det være, at vi kan skyde ham afsted. Det var, hvad vi nåede i den her ombæring. Så god tur, Mathias. Tak. Og vi ses. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.